Miley. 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 Kan du samle farmors briller op igen? Hvor er farmors briller hen? Hvor er brillerne? Tag brillerne, Maja. Tak. Og lege. Og brillerne. Hvor er brillerne? Nå, de er lige eller hvad? Godt, vi tager lidt pusset vej. Ja, det tror jeg var. Julie? Thomas. Er der rød Søren? Ja, det er det. Hvad er det? Giv mig en kniv. Jeg kan ikke se, en bits eller lidt noget. Hvilken? Der er en bits. Nej. Er der ikke en mere derude? Der er den røde kasse. Ja, så har du lige ruttet op, ikke? Ja, Så er det nok. den tror jeg ikke, du må Og sætte. det er lige nu. Jeg skal far til at bruge. Ja, så er det store rest. Julia? Hvad er det med? Hvad? Hvad er det så det store rest? Ja. Så er det lige på i seng. Ja, tak lidt. Giv mig en kniv. Den her er Julia, ikke? Eller hvad siger du? Den her, ikke? Vil det være dumt at sætte den her ned? Hvad vil du? Højtaleren. Hvad vil du til? Ej, tak. Tak. Giv dig sådan noget lidt over. Giv mig en kniv. Ja, ja. Ja. Tak. Det var godt, fordi jeg er piger. Det var godt. Lad os gøre lige rent. Det er de gaver, man køber til jul. Lise.